Du har gribet os i den her aften. Amen. Amen. Hej alle sammen. Tak for det. Jeg har glædet mig til i aften. Nu skal jeg lige have set på, hvordan teknikken lige helt præcis det fungerer. Men der er vist en computer her. Hvis nu den står her, så tror jeg ikke, der sker så meget. Jeg glæder mig til i aften, og det er jo en enorm stor ære at få lov til at være den første, der skal sige noget på en bibelcamping. Så tak for det. Årets tema, det er salt, eller som det er sagt i sin sammenhæng i Matteus evangeliet, I er jordens salt. Det er en sætning, som Jesus bruger i den mest kendte tale, han holder overhovedet, nemlig i bjergprædikenen. Og med den sætning, der beskriver Jesus på en og samme tid, hvad det er, vi som kristne er her for i verden. Hvad vores rolle er i den her verden. Og samtidig beskriver han også, hvordan den her verdens tilstand er. Men jeg vil gerne begynde et lidt andet sted, nemlig ved at se lidt på hele bjergprædikenen. Fordi den er på mange måder en vanskelig tale at begive sig i kast med. Blandt teologer og måske også i det hele taget bibellæsere, er der stor uenighed om, hvordan er det egentlig, vi skal forstå og tolke de ord, som Jesus siger. Og der man kan sige, der er omtrent to hovedretninger, eller to hovedtolkninger. Den ene, den er, at Jesus taler om et ideal. De ting, han siger i den her tale, som kan virke barsk, det med, at man skal elske sin fjende, man skal vende den anden kendt til, osv. Det er noget, som Jesus udtaler som et ideal. Noget, som burde være sådan, men ikke er det. Og derfor, der kom Jesus til jorden. Han kom for at frelse os syndere. Så på den måde er bjergprædiken ikke et udtryk for, hvad det egentlig er, at Jesus ønsker af os. Nej, bjergprædiken er et udtryk for, hvordan tingene burde være, men hvordan de ikke er. Det er den ene ting, den ene tolkning. Den anden er, at det Jesus siger, det siger han til sine disciple. Det siger han til de kristne, det siger han til os. Og det han siger, det er, ja, det mener han faktisk bogstaveligt. Og den her prædiken, den er i sin helhed et udtryk for Guds vilje med vores liv. Det her, det er relevant, fordi den tolkning, vi vælger at lægge ned over bjergprædiken, den er også bestemmende for, hvordan vi lever vores liv, hvordan vi indretter vores liv som kristne. Enten så lever jeg som om, at det Jesus siger, det er noget, som, ja, det er godt at efterfølge, men okay, jeg behøver ikke at gøre de store anstrengelser for det. Eller også så lever jeg som om, at Jesus mener det, han siger. At jeg skal elske min næste. At jeg skal elske min fjende. At jeg skal vende den anden kendt til, og jeg er verdens salt og lys. Jeg tror måske, at der i vores sammenhæng kan være tendenser til, at vi læner os sådan lidt op af den første tolkning. At Jesus egentlig bare taler om et ideal. Når jeg tror på Jesus, så er min sag med Gud, den er ordnet. Der er ikke mere at sige, jeg er frelst ved tro alene, og gerninger, de er på ingen måde bestemmende for, hvordan min relation til Gud den er. Og det er fuldstændig rigtigt. Det er evangeliet. Så radikalt er det. Når jeg tror på Gud, så er jeg frelst, så er jeg fri, så er jeg gjort fuldstændig rent for synd. Det er evangeliet. Men når det er sådan, hvad er det så, vi skal med bjergprædiken? Hvad er det egentlig, Jesus ønsker at sige med de her tre kapitler i Matteus evangeliet? Og lad os prøve at vende os til vores bibel og se, hvad Jesus egentlig selv siger. Han siger i kapitel 7, det er afslutningen på hans tale, derfor, enhver, som hører disse ord og handler efter dem, skal ligne en klog mand, der bygger sit hus på klippen. Og skybruddet kom, floderne steg, og stormene suste og ramte det hus. Men det faldt ikke, for dets grund var lagt på klippen. Men enhver, som lever, eller enhver, som hører disse ord og ikke handler efter dem, skal ligne en tåbe, der har bygget sit hus på sand, og skybruddet kom, og floderne steg, og stormene suste og slog imod det hus, og det faldt, og det faldt var stor. Det, Jesus ligger op til her, er umiddelbart ikke bare et ideal. Noget, vi sådan på en eller anden måde kan se hen til, som noget godt at efterfølge. Men hvis vi ikke lige kan det, så er det ikke det, der har betydning.
Hvad det, Jesus siger her, er, at den tal, jeg har holdt for jer, de ord, jeg har sagt, det er ikke ligegyldigt. Det er faktisk fuldstændig grundlæggende for jeres liv og for jeres tro. Hvis ikke I hører de her ord, hvis ikke I tager dem til hjertet og følger dem, så svarer det til, at I bygger jeres liv på noget ganske fundamentløst. Noget, der vil skride under jer. Og når vinden og stormen kommer, så vil I falde. Men omvendt, hvis I hører mine ord, og I tager dem til hjertet og handler efter dem, så vil jeres livs hus, det vil blive bygget på et fundament, som ikke kan rystes. Så det her, det handler altså ikke om at være kristen eller ikke at være kristen. Det handler om, hvorvidt vi hører det, Jesus siger til os. Det handler om, hvorvidt vi også er villige til at handle efter det. Og så giver Jesus os et løfte. Hvis vi handler efter det, så bygger vi vores liv på noget, som, hvor vi ikke kan storme omkuld. Det er altså mere end idealer. Det er noget, det her er noget, vi skal leve og følge efter. Det er alvorligt. Og det er så alvorligt, at hvis ikke vi hører og følger det, Jesus siger, så falder vi. Og faldet vil være stort. Så det, jeg godt kunne tænke mig at spørge den her aften, spørge dig om den her aften, det er, hvordan er det egentlig, du hører Jesu ord? Hvordan hører du det, Jesus siger til dig? Hører du det som et ideal? Som noget, du strengt ikke talt ikke behøver at følge efter? Eller hører du det som noget, Jesus faktisk mener? Men hov, nu må den lutherske lærer jo lige komme ind på banen og afbryde, fordi Luther har jo lært os, at det handler overhovedet ikke om vores gerninger. Frelsen, den er forsikret. Hvis vi tror, det har jo intet at gøre med noget som helst, jeg skal gøre. Så kunne man jo spørge, jamen er Jesus da blevet uluthersk? Er han blevet uluthersk, når det er, at han egentlig siger, at der følger en praksis med det at være kristen? Eller lad os lige prøve at vende den rigtigt. Er den lutherske lærer overhovedet overensstemmelse med det, som Jesus siger med de her bibelvers? Der, hvor jeg tror, at toget ofte hopper af skinnerne, det er, når vi begynder at tænke, at frelse, det er noget, som jeg engang skal få. Det er noget, der ligger langt ud i fremtiden, som ikke på den måde er relevant for mig nu. Når vi tror, så er vi blevet forsikret, og så skal vi bare holde fast ved Jesus, og så kan jeg få frelsen engang. Altså, vi på en eller anden måde kommer til at spalte det mellem at være frelst og det at være tilgivet, en tilgivet synder, altså retfærdiggjort, som Luther kalder det. Men det har vi ikke Bibelens ord på. Og det har vi for den sags skyld heller ikke Luthers ord på. Luther, han bruger det at være retfærdig over for Gud, og det at være frelst. Det bruger han som synonymer. De to ting er ligestillede i hans verden. Og Bibelen siger det samme. Du er allerede frelst ved troen på Jesus. Det er ikke noget, du skal vente på. Det er din virkelighed. Allerede nu. Allerede nu er det din virkelighed. Når du tror på Jesus, så handler det ikke om, at du engang skal få noget som en belønning for din tro. Troen, det er ikke bare en forsikring mod helvede. For hvis den var det, så behøver du jo strengt talt ikke at indrette dit liv efter det, Jesus sagde, for det hele handler jo bare om det, der kommer til at ske, når jeg engang er død. Frelsen er altså med andre ord ikke noget, jeg går ned og køber i Guds åndelige forsikringsselskab. Frelsen er mere end blot en forsikring mod helvede. For det er for billigt. Det er for lidt. Jesus kom ikke bare for at dø på et kors, for at du kan få en forsikring. Nej, han kom for at frelse dig. Og det, du får i dåben, det er et helt nyt liv. Det er et liv, som Jesus har købt til dig på korset. Et liv i frelsen. Jeg er frelst. Jeg er fri. Jeg har allerede nu fået alt i Kristus. Det er min virkelighed. Og det er egentlig den virkelighed, at Jesus taler i bjergprædikken. Det er til sådan nogen som os, som tror på Jesus, som er frelst. Det er til os, at de ord, de er rettet til. Og det er også til os, som endnu ikke er hjemme. Til os, som stadigvæk vandrer i syndefaldets mørke, syndefaldets verden. Og det Jesus siger, det vil vi komme til at opleve at fejle i. Der er ingen af os, som kan elske vores fjende fuldstændig hele hjertet. Men der er tilgivelse. Der er tilgivelse at få jer endnu mere. Når jeg falder og ikke lever op til det, som Jesus befaler mig at leve op til,
så ændrer det ikke ved det faktum, at jeg er fuldstændig ren og retfærdig over for Gud, så længe jeg holder mig til Jesus i tro. Jesus stiller altså ikke bare idealer op, velvidende, at det kommer vi aldrig nogensinde til at kunne efterleve. Når det, Jesus siger, det mener han. Det mener han. Og følger vi det, han siger, så er vi også i overhængende fare for at falde. Ja, at falde fra troen på den livgivende Gud. Så hvordan hører du de her ord? Hvordan hører du de her ord fra Jesus? Hører du det som nogle ord, du skal leve efter? Eller hører du det som nogle idealer, som er meget fin at stille til? Jeg har taget en brødrister med op på scenen. Og en brødrister, det er jo på mange måder det er et fantastisk instrument. Lige der om morgenen, hvor man går ned og skærer sit franskbrød i køkkenet, og så ligger det på, så det eneste, man skal gøre, det er bare lige dreje på den her. Det er en god lyd, ikke? Så ved man, at nu er der snart godt ristet franskbrød på vej. Og brødristeren her, ja, den ser ud som en brødrister. Forhåbentlig kan jeg også høre, at det lyder også som en brødrister. Den siger alle de rigtige lyde, den siger det helt rigtigt. Og ja, den kommer endda også i de rigtige sammenhæng her på Bjallerup Bibelcamping. Men den her brødrister, den er ingenting værd lige nu. For den er ikke sat i stikket. Den er ikke sat i stikket. Hvis jeg lægger brød på det her, vil jeg ikke få ristet brød, men bare koldbrød. Når nu jeg snakker om de her ting og siger, hvordan er det, du hører det, Jesus siger til dig, så tror jeg, at mange af os vil sidde og tænke, ja, det er også rigtigt. Vi skal ikke læse Jesu ord som bare idealer, det er faktisk noget, han mener. For vi kender godt historierne, og vi kender godt svarene. Vi ved godt, hvad vi skal svare på de spørgsmål, der bliver stillet os. Men spørgsmålet er ikke, om vi nu engang lyder rigtigt, eller siger de rigtige ting, giver de rigtige svar. Nej, det der er det væsentlige, det er, om vi er sluttet til strømmen. Om vi har fokus på Jesus. At vi tror på ham og lever efter de ord, som han befaler os, eller som han siger. Det er det, der er det væsentlige. Lad os prøve at vende os til den tekst, som er grundlag for årets tema. Og det er fra Matteus evangelie kapitel 5. I er jordens salt. Men hvis saltet mister sin kraft, hvad skal det så saltes med? Det duer ikke til andet end at smides ud og trampes ned af mennesker. I er verdens lys. En by, der ligger på et bjerg, kan ikke skjules. Man tænder heller ikke lys og sætter det under en skæppe, men i en stage, så det lyser for alle i huset. Således skal jeres lys skinne for mennesker, så de ser jeres gode gerninger og priser jeres far, som er i himlene. Som jeg sagde indledningsvis, så får Jesus her kort og præcist beskrevet, hvordan vores rolle er i den her verden som kristne. Og på samme måde får han også beskrevet, hvad det er for en tilstand, verden er i. For det er en verden, som har et blødende og et betændt sår. Det er en verden, som har brug for salt, så såret kan blive renset. Og det er den verden, som vi er kaldet til at leve ind i som kristne. For netop som frelste mennesker, der er vi det diametralt modsatte, end hvad verden ellers er. Når vi lever med Jesus og tror på ham, så stiller vi os fuldstændig ud i forhold til resten af verden. For ved troen, der vil lysets herre skinne ind igennem os, ud til andre mennesker. Ved troen vil saltets herre virke igennem os, så vi kan rense det blødende og betændte sår i verden. Men det, som også er afgørende at se i det her udsagn, det er, at Jesus siger ikke, I skal være verdens salt. I skal være verdens salt, eller I skal blive verdens salt. Altså forstået på den måde, at nu skal vi gøre noget for, at vi ligesom kan få den her status at være salt i verden. Nej, det er noget, vi er. Vi er i troen på Jesus, være jordens salt. Når du er kristen, når du er frelst og har fået alt i Kristus, så peger du på Jesus med dine ord og dine handlinger. Og det er ikke noget, som vi på den måde skal forsøge at virke, for det kan vi ikke. Det er kun ved tro på Jesus, at han kan virke det igennem os.
Og skal vi være salt i den her verden, så må vi også tage hans ord seriøst og handle på det, han siger. Men hvordan skal vi så være salt i den her verden? Hvad er det helt konkret for en funktion, vi skal have? Jo, som sagt, verden den er betændt. Den bløder, den har et åbent kødsår. Og det har den, fordi den ikke er sammen med sin himmelske far og skaber. Og vi ser det egentlig helt ned på daglig basis. Fokus, det bliver meget mere på mig selv. Og jeg skal i stedet for at se på vores næste og elske ham som os selv. Vi bliver mere og mere optaget af at skabe os selv og skabe vores egen identitet. Og i øvrigt, så er der ikke nogen, der skal blande sig i, hvordan jeg lever mit liv. Det gør vi i stedet for at se på ham, som har skabt os. Og den indstilling, den adfærd, det er symptomer på, at verden bløder og den er betændt. For des mere vi fokuserer på os selv, des mere fjerner vi os fra Gud, og des større og mere alvorlig bliver betændelsen. Verdens sår har behov for at blive renset, behov for at blive ren. Og det er her, det er egentlig det, at Jesus taler om. For vi er blevet renset for al synd, vi har modtaget Helligånden. Og derfor kan Jesus igennem os virke rensende for verden. Og helt ærligt, det kan jo lyde rigtig fromt, og det lyder også utroligt godt, men vi skal ikke blive for hurtigt færdige med det her. For det at være salt, og det at være lys i en rådden og formørket verden, det betyder også, at vi ved vores blotte tilstedeværelse vil komme til at svige over for andre mennesker. Det er også derfor, at kristne igennem alle tider er blevet forfulgt. Fordi det der med at få salt i et sår, det virker umiddelbart ikke særlig lindrende. Det sviger, det gør ondt, det er ikke noget, man har lyst til. Så det, Jesus siger her med, at vi er verdens salt, det er altså ikke bare et smukt billede på, hvad det vil sige at være kristen. Det er et voldsomt billede. Det er et ganske voldsomt billede. For det fortæller os, hvad det er for en verden, vi er sendt til. Og det fortæller os, hvad det er, hvordan det er, vi skal virke ind i den her verden. Nu bliver brødet færdigt. Selvom det er et glædeligt budskab, det vi kommer med, så er det også et budskab, som kommer til at gøre ondt på andre mennesker. For i evangeliet, i kristendommen, der ligger det også det, at der er ingen andre veje til frelse til Gud, uden om Jesus. Det betyder, at der er nogen veje, der er forkert. Det betyder, at der er nogen veje, som er fejl at gå. I evangeliet, der ligger der også et nej til alt det, som er forkert, og som er imod Guds ord. Og derfor tror jeg også, at det, Jesus siger i dag, er langt mere aktuelt og tidssvarende end nogensinde før. For kristendommens lære, den er under pres. Og det er ikke længere okay at stå ved den bibelske lære om, hvordan et godt liv er. Kristne. Der er også mange kristne, der bliver mere og mere optaget af det konforme liv for sig selv, frem for at se på Jesus og pege på ham over for andre. Og derfor er rollen at være salt, det er ganske udfordrende. Og det er smertefuldt. Ikke kun for dem, vi er salt overfor, men også for os selv. For en del af det, at forkynde, at Jesus Kristus er verdens frelser, der ligger der også det, at vi påpeger nogle ting, som er forkerte, som er mod Guds ord. Vi påpeger, at der er noget, som ikke er rigtigt, og som ikke er overensstemmelse med Guds vilje. Og det er blandt andet, at praktiserende homoseksualitet er imod Guds vilje, og der findes ingen Guds velsignelse for et sådan forhold. Vi må holde fast i at blive ved med at påpege, at ægteskabet er en hellig ordning, som er Gud velbehagelig, og det er ukrænkeligt. Og derfor må vi vise og fortælle vores unge mennesker, at sex før ægteskabet er forkert. Lige så vel som det også er forkert at flytte sammen med sin kæreste før blive gift. For den praksis, den devaluerer ægteskabets betydning og funktion, og den peger ikke på Gud, men peger snarere på mig selv og på min egen magelighed og på min egen tilfredsstillelse. Derfor bliver vi også nødt til overfor hinanden at opfordre til gode forbilleder, og det betyder at måske, at man bliver nødt til at undlade at gøre noget, som kan virke ganske harmløst og uskyldigt, men som kan sende forkerte signaler.
Vi må pege på Jesus med vores liv, ved at det er gennemsigtigt, så folk faktisk kan se, hvem vi er og hvad vi gør. Vi må også som kristne blive ved med at kæmpe for dem, som er anderledes. Dem, som ikke har nogen stemme. Og blandt dem, der er også de ufødte børn. Mennesker, som er unormale og som vil blive sorteret fra ved en graviditet. For et hvert liv, det er ukrænkeligt for Gud. Og derfor er abort også imod Guds vilje og imod Guds ord. Vi må blive ved med at påpege, at ikke enhver sandhed er lige god. At en kristendom, som man selv finder på og sammensætter, er ikke kristendom. Vi må blive ved med at pege på Jesus, som er sandheden, vejen og livet. Og alt, som ikke peger på ham, det peger en forkert retning. Vi må blive ved med at påpege, at synd er en del af det menneskelige liv, og det er noget, som vi skal kæmpe imod. Og derfor kan vi ikke bare gøre det, der passer os, for alt, hvad vi gør, det har konsekvenser. Både for os selv og for vores næste. Men vi må også pege hen til Jesus. Pege derhen, hvor vi kan høre de livgivende ord. Dine synder er dig forladt. Vi må som kristne blive ved med at holde fast i, at det er kun igennem Jesus Kristus, at der er frelse. Og derfor er alle andre religioner også per definition falske. Vi må som kristne holde fast i det gode eksempel. Og med vores liv vise hen til Jesus over for andre mennesker og for de kommende generationer. Vise hen til verdens frelser og vise det gode liv. Vi må blive ved med at forkynde det glæde evangelium ved Jesus Kristus. Både des ja, at Jesus tager imod mennesker, at der er en vej ud af synden, at vi kan vende om og få tilgivelse. Men også evangeliets nej, at der er nogle ting, som er forkert og som er Guds ord imod. Det er det totalt politisk ukorrekt, og i den offentlige debat, der vil det umiddelbart blive fremstillet som snævertsynet, fordømmende og fundamentalistisk. Men også i den offentlige debat, der hører vi ikke, at grunden til, at Gud siger de her ting, det er fordi, han er kærlighed. Det er fordi, at det er Guds kærlige væsen at sige nej til de ting, som ødelægger os. Og hans opskrift på livet, det er det eneste, som kan frelse os og bygge os op. Gud har skabt os, og han ønsker, at vi skal leve efter det billede, som han har skabt os efter. Når Jesus siger, at vi er jordens salt, så kan jeg godt opleve det som en mavepuster. Jeg er sendt til den her verden for at pege på ingen mindre end jordens skaber og konge. Både mit liv og alt det, jeg siger. Det er et stort ansvar. Og derfor ligger det også i det ansvar, at jeg også er med til, og at vi som kristne, vi som menighed også er med til, at pege på, at den vej, som Jesus viser igennem sit ord, det er den sande og den rigtige vej at gå. Det kan godt være, det gør ondt det her, for det svier hos andre mennesker, når vi putter salt i deres sår. Men det her, det handler netop om mennesker. Det handler om menneskers evige frelse. Og konsekvenserne ved at holde mund og tilpasse sig, de er langt, langt større og langt, langt mere alvorligt end mit eget velbefindende. For hvis jeg ikke vil tale, fordi jeg synes, det gør for ondt, jamen så er jeg mere optaget af min egen magelighed, end egentlig at forkynde Guds ord og pege på Jesus. Luther, han prædikede også over de her vers. Og jeg har sammenskrevet en af hans pointer, som kommer op på skærmen nu her. Han siger sådan her. Der er næppe nogen større skade for kirken, end når saltet bliver kraftløst. Og det kan hurtigt ske. For det er en gift, som smager sødt, og som er ganske behagelig for den gamle Adam i os. Så behøver han nemlig ikke stå i fare for at våge sit liv og lemmer og blive for fuldt spottet og bagtalt. Men de, som lader sig skræmme af hans ord, og tiger stille for gunst, ære og ejendele, de skal også på den yderste dag høre det sagt om sig. Denne person var vor præst, og han har ikke sagt det til os. Og det er ikke nogen undskyldning at sige, herre, de vil ikke høre. For til det vil Kristus sige, ved du ikke, at jeg har befalet dig, at du skal salte?
Skal du ikke frygte mit ord mere end dem? Vi må passe på ikke at blive kraftløse. Forbliver vi det, så får den ødelæggende betændelse lov til at snige sig ind og sprede sig i kirken. Og så bliver de ting, som jeg listede op for lidt siden, ja, det bliver også normalt praksis hos os. Og så bliver det også svært, selv i de kristne sammenhæng, at påpege de ting, som er imod Guds ord. For der bliver der nemt mere fokus på mig selv, frem for Jesus. Det er ikke rart at skulle stille sig op mod tidsånden, og skulle stå fast på sine værdier i et samfund, som siger det stik modsatte. Og det er heller ikke rart at skulle risikere venskaber. Men det er nødvendigt, for det er evigheden, som er på spil. Alt det her, som jeg har sagt, det begynder og det ender ved at pege og se på Jesus. At vi hører det, han siger. At vi lader os forme af det. Og det begynder med, at vi søger ind til ham. Vi søger ind til ham og giver ham lov til at forme os efter hans billede. Det begynder med, at vi, som selv er syndere, søger ind til ham og beder om tilgivelse. For det her at være salt i verden, det er et stort ansvar. Vi falder, vi er velkommen til kort. Men det er ham, der giver os kraft. Det er ham, der vil virke det i os. Som Paulus siger et sted i 2. Korintherbrev, så er vi altså udsendinge i Kristi sted. Så er vi altså udsendinge i Kristi sted, i det Gud så at sige formaner igennem os. Vi har et ansvar for hinanden. Vi har et ansvar for at vise vej og pege på Kristus, som ønsker at frelse enhver her i verden. At pege på det fundament, som står så fast, at intet vil kunne blive som kul, så længe vi er i Kristus. For det er netop det, der er pointen i aften. Jesus har frelst dig. Du har fået alt, hvis du tror på ham. Så lev da det liv, som du har fået. Og byg dit ord. Byg dit liv på hans ord. For der er intet andet, som holder. Så hvad gør du med det, du hører? Og hvad er det egentlig, du hører? Hører du, at du er et frelst kristen? At du er frelst på grund af alt det, Jesus har gjort for dig? Hører du, at du har fået tilgivelse for alt, når du tror på ham? Og du derfor ikke behøver at frygte Guds dom? Hører du, at Jesus kalder dig til et nyt liv, hvor du skal leve sammen med ham? Hører du også, at det liv, det vil påvirke selv din dagligdag ganske radikalt? Han kalder dig til at bære hans evangelium til mennesker igennem ord og gerninger, så de kan høre og se Jesus, verdens frelser. For de kan høre og se ham og blive frelst. Hører du det? Eller hører du snarere nogle ord, som er gode idealer, men som du egentlig ikke behøver andet end at bare trække på skulderen for? Jeg gerne udfordrer dig her i aften. Jeg gerne udfordrer dig til at lytte til de ord, der bliver sagt her for den her scene igennem ugen. Lad være med bare at betragte den person, som går herop, og så gå upåvirket ud af teltet igen. Tag ordet til dig. Kæmp med det. Lad det få lov til at komme ind under huden på dig. Kom ind og røre ved dig. Også selvom det vil svige og gøre ondt. For hvis vi blot lytter til Guds ord, og så går ud af teltet, og på lørdag pakker vores ting sammen og kører hjem igen, uden det har gjort noget ved os, jamen hvorfor i verden kom vi så? Det kan sagtens være, at du kan gengive alle de rigtige lyde, sige de rigtige ting og gengive enhver taler. Men hvis Jesu ord ikke får lov til at bevæge dig, så er det intet værd. Hvis du betragter Jesu ord som være nogle idealer, som du egentlig ikke behøver at leve efter, så vil intet af det, som bliver sagt her for scenen, det vil nytte noget som helst for dig. Derfor, hør Jesu ord. Hør, at han mener det, når han siger,
Dine synder er dig tilgivet. Du er jordens salt. Han ønsker at forme dig. Han ønsker at være sammen med dig. Og gør du det? Hører du det? Tager du det til hjertet og lader dig blive rystet af det? Så bygger du dit liv på en klippegrund. Derfor vil jeg en sidste gang spørge dig. Hvordan reagerer du på det, Jesus siger til dig? Hvordan reagerer du på det, Jesus siger i bjergprædiken og i aften, at du er jordens salt? Reagerer du på den måde, at han præsenterer nogle idealer, som du i bund og grund ikke behøver at følge? Eller hører du de ord, han siger, som nogen, han faktisk mener? Lad os bede sammen. Jesus Kristus, vi bekender for dig, at vi er syndere. At vi synder imod dig i tanke, ord og gerning. Både ved det, vi har gjort, og det, vi har undladt at gøre. Vi beder dig om, at du ikke vil handle efter os, efter vores synder, men efter din store barmhjertighed. Vi beder dig om, at du vil holde os fast hos dig. Og at vi i vores liv, at vi har vores ord og vores gerninger, må pege entydigt på dig som verdens frelser. Vi beder dig om, at mageligheden ikke må få lov til at tage over. Men at det vigtige, det vigtigste i vores liv, må være dit ord. Det beder vi om, at du vil skabe. Lad os høre, hvad du siger igennem den her uge. Gør plads i os, så vi tager dine ord ind under huden. Lad os bevæge af dem. Tak fordi vi kan leve i din frelse, kære Jesus. At du har givet os alt. Lad os bære det evangelium ud til verden. I Jesu Kristi navn. Amen.